Hej, Tom. I dag så har vi en shout-out. Og ja, han hedder Henrik Larsen, 64. Og så hans logo, det er en Roblox-karakter med hat på. Og ja. Så en kæmpe stor hat på ved hovedet, som han ikke kan have på. Og det er alt for i dagens video. Ses.